Med suppesovsekøleren bliver arbejdsgangene i forbindelse med produktion af suppe og sovse effektiviseret. Suppesovsekøleren sænker nedkølingstiden for varme produkter væsentligt. Afhængigt af, hvad I køler, kan suppesovsekøleren køle produktet fra 90 grader til 10 grader på under 60 minutter. Suppesovsekøleren er en enkel konstruktion, der hæver og sænker en kølespiral, som er tilsluttet et glykol- eller isvandsanlæg.